gennemsnitspris er. Hej, og velkommen til Wine Factory. Rasmus, jeg sidder her. Jeg sidder her i morgen. Vi har lidt sjovt set op i dag, faktisk, fordi rosé. Og temaet bliver lidt andet end kun rosé. Det bliver nemlig også weirdo flasker. Ja, flaskeformer. Flaskeformer. Og så skal vi måske også lige starte med at pointere lidt, at det her afsnit, det er sådan et tag det nu som et hyggeafsnit. Ja, det er sådan altså hvis man vil meget nørdet og virkelig vil lære en masse om rosé, så er det ikke det her afsnit, man så skal I måske se et andet afsnit. Ja, det er sådan et hyggeafsnit, vi havde lyst til at lave, da vi stod nede i supermarkedet. Ja, og det er nemlig det, og det skal vi vende tilbage til. Vi er nemlig i Frankrig stadig. Ja. Vi sidder her i Dardenkirch. I Alsace, og vi har været nede i supermarkederne, og der er jo bare hyldemetre af vin. Det er fedt, det er fedt. Det er rigtig lækkert. Hyldemetre af alt, faktisk. Ja, vi stod med den her rosé-afdeling. Ja. Jeg tænkte, vi skal have noget rosé. Vi skal have noget rosé. Og så var det, jeg kom og sagde, skal vi ikke finde den grimmeste flaske? Ja. Og så endte med, at vi skulle lave et afsnit om, hvad er den grimmeste flaske? Ja. Så det er jo godt, vi ser, hvordan den afsnit løber frem, men det kunne godt være det afsnit, hvor vi kårer verdens grimmeste vinflaske. Verdens grimmeste vinflaske. Det spiser en af de tre. Hvis I har nogen forslag, så kan I jo altid bare skrive ned. Skriv lige noget, det var og vi har haner i baggrunden. Vi er ude i naturen. Ja, det men det vi har, det vi skal igennem i dag, det er to vine fra Provence, som der sådan, ligesom er et ret anerkendt roséområde. Ja, det må man sige. Og så har vi jo en verdenskendt vin, verdens mest solgte vin. Det her ikke. J.P. Genet. Jeg vil gerne lige fortælle, jeg vil lige knytte en lille anekdote til den her vin her. Den her vin, bare i hvid, var den første vin, jeg eller ikke købte, men mine forældre, de sagde til mig, da jeg skulle starte med at drikke vin nede i Bordershoppen, Deutschland, der sagde de, at det her, det var den hvidvin, jeg skulle have til at starte, hvis jeg skulle starte min vinkarriere. Det var det dårligste råd i verden, mine forældre har givet mig det. Jeg har også været meget sur om siden. Man må sige, altså, lad os starte med J.P. Genet til sidst, umiddelbart, når vi smager på den. Jeg synes, det skal være kanonsladet, det her. Og ja, det har også lidt form, ikke? Så lad os stille det lidt til siden. Ja. Så kan vi snart tale om anekdoter, når vi når dertil. Ja, og så kan vi simpelthen køre Provence-temaet nu her, hvor vi har de her to Madonna-formede flasker, lad os kalde dem. Det, det er herren og damen, ja, salten og peberen, natterdagen, kalde vi den. Den smalle skulder og den lidt brede pæreform, kvinde, pære. eller en kvinde med kjole på, har vi også inviteret os frem til, det kunne være. Og så har vi den lidt mere brede skuldrede herover. Som der kunne være en mand, det kunne også stadig være en kvinde. Skal vi hælde noget glas? Skal vi hælde noget glas op? Men det er utrolig smukke flasker. Ja, det er det, Rasmus. Nu starter jeg også lige her. Nu tager jeg lige til den her. Ja. Det her, og skal du fortælle lidt om det her? Jamen, det kan jeg fortælle rigtig meget om. Det er nemlig billet, bouquet, Provence, non-vintage. Så vi er i Provence, det er, hvis vi lige hurtigt skal sætte Provence plads, det er jo helt nede i det sydøstlige Frankrig. Ja, der er et fint billede. Ja. Hvor at det er mest kendt for rosévin, men også for rødvin selvfølgelig. Ja. Men det er det, man snakker om tit. Rosévin, det er Provence. Ja, får du den der lækre læskende og samtidig krydder og nogle, ikke? Og så var det simpelthen, vi bare gik ned, og så fandt vi den her, fordi den simpelthen var så grim flasken. Hvad kostede de? Jeg tror, den har kostet omkring 3 euro. Ja. 2,5-3 euro. Det er jo meget. Det er også derfor, vi ligesom blev enige om. Vi bliver til at lave afsnittet, det er ikke det, der vælter budget. Nej, det er det ikke. Det blæser lige en lille smule her. Jeg håber ikke, det kommer til at interfere for meget i kameraet. Hvad dufter det her i morgen? Det dufter sådan forholdsvis kraftigt. Det dufter far... Det er... Af rosé. Jamen, det har stadig lidt gangsen. Altså, det er elegant, det er, men... Jeg får udenbart lidt græne, lidt bitterhed, lidt bladaspekt i det også. Ja, men altså bare generelt tyndt. Der sker ikke så meget i det. Men okay. Nej, det er ikke super kompleks på nogen måde. Jeg synes, det er sådan... Du får egentlig bitre noter. Det er ikke den der rene frugt, jeg får frem på nogen måde. Mm. Det er hækket og hat med kedeligt. Smagen er virkelig kedeligt. Lad os bare ærligt sige det. Altså, jeg kan godt forstå, at man køber det her, som bare ligesom, vi har hørt mange historier hernede i Alsace om, at i gamle dage drak man jo ikke vand, der drak man jo vin som arbejder. Ligesom i Danmark i gamle dage fik arbejderne øl i stedet for vand. Så hvis man har en anden idé om, man drikker ikke vand, man drikker kun vin, og man ikke har så mange penge, så er det jo finere at købe det her. Ja. Men hvis man bare vil have et glas vin for at nyde det, så er det jo værd. Har købt dig noget, der er en lille bitte smule bedre. Men det her, det er simpelthen så død kedeligt. Det er super, super kedeligt. Altså, der er altså 2-3 noter, men jeg får bitterhed, jeg får selvfølgelig læskende, det er vandet. Altså, det er derfor, man kan drikke meget af det, man kan bare sådan
tydeligt ned. Ja. Men det er jo ikke velsmagende på nogen måde. Det er jo super kedeligt. Ja, i hvert fald. Ja. Jamen, det var fuldstændig ret. Det er absolut ikke en pris værdig på nogen måde. Nej, det kan. Men det er på en anden. Jeg får heller ikke noget, som jeg synes, det her er dårligt. Ja, du får ikke noget, hvor du ligesom tænker, det er det kedeligt. Puha, det kan jeg da ikke drikke. Og det giver bare ikke nogen, altså, lad være med at lave det. Altså, bare lad være, for det giver ikke nogen mening. Hvorfor skal man udvise en horisont med det her? Det er rigtigt, altså man kan sige, ligegyldigt. Det den skal have som cadeau, det er, at den smager ikke dårligt. Nej, man kan drikke den. Det kan man sagt. Og man kan bare hælde ned, som vi siger, som saft vær. Ja. Det er bare ikke spændende. Det næste her, nu håber jeg lidt mere spændende. Vi er igen i Provence. Vi er Chateau de Rouet, tror jeg udtales. Mm. Og det er derfor, for det første har det fået en overgang, 2012. Det har fået medalje i bronze i Paris, 2013. Og jeg mener også, det her kostede omkring det dobbelte, omkring 6,5 euro. Ja. Så lad os smage på det. Du har allerede smagt. Ja, jeg kan jo så ikke forstå den der bronze eller guld, eller den her. Du kan ikke forstå den? Nej, overhovedet ikke. Nå, hvad dufter det her? Jamen, her der dufter lidt mere, sådan frugtet. Hvad vil jeg? Den eneste mere frugtet. Og jeg er en lille smule frugt her. Godt nok heller ikke, der er meget. Så får vi godt nok også blæst væk her. Jeg håber, man kan høre noget i kameraet stadig. Ja. Jamen, det er lidt spændende. Det er, jeg synes, det, der er det, der man skal have, det er en lille smule renere frugt. Ja. En smule renere duft. Ja. Men igen, ja, stille og roligt, meget afdæmpet. Mm. Igen ligegyldigt, altså ligegyldigt. Mm. Ikke spændende, men jeg synes her, der finder du langt, langt mere end den første. Her der har du en smag, du har en finish. Jeg synes faktisk, frugten i selve finishen lige her, når man synker vinen i det her, er det faktisk meget behageligt. Der får vi nogle røde bær, noget hindbær, noget jordbær, som jeg egentlig synes, det smager meget godt. Du er ikke helt enig. Nej, det er ikke. Du er gået fuldstændig gensmagningsmode allerede. Jo, men jeg kan godt smage det bedre. Det smager langt bedre. Jeg gør det, når man lige... Ja, det gør det. Det er mere poleret, det er mere langt brugt. Mere poleret, du har noget, det smager noget, når det er med. Det er ikke bare væske med lidt mere alkohol. Men stadig. Jamen, jeg synes, det synes jeg, det er. Jeg synes stadig, det er kedeligt. Jamen, det er ikke super spændende heller, men her der har vi et rosé, som jeg godt kan forsvare folk, vi sidder og drikker på terrassen, hygge sig med. Og stadig ligesom jeg har bare nogen, der finder stadig langt bedre. Det er ikke tvivl om. Igen forstår jeg ikke, hvorfor man skal. Det er ikke det fedeste vand. Nej, men så lad os hoppe videre til bomben. Ja, creme de la creme. Vi springer simpelthen, og det her der synes jeg, vi skal knytte et par kommentarer til flasken for det første. Ja, det er sket. Hvorfor ser den sådan ud? Jeg har været inde på mange historier. Jeg ved ikke, jeg tror, vi skal tage de mest stuerene af dem. Tror du det? Ja. Okay. Jamen, det her, det er vist, altså, man kan jo forestille sig her, hvis man vender den sådan her, så går det hurtigere med hele. Se, øj, jeg fik meget der. Okay, og her, der siger nej, det er ikke godt langt. Jeg har så har man sådan en, man kan holde her. Jeg er nemlig ude noget, men man holder her, ja, og så kan man nemlig hælde, så går det sådan. Mit glas, det skal gå ud over. Altså, ja, det er meget. Nej. Kan få det med? Nej, vi skal gennem noget til Tobias og Mark også. Det er rigtigt, de skal også. Det vi smager her, det er J.P. Genet. Ja. Gadeas Grenache Sanseau Rosé. Jeg er sikker på, at alle kender den. Ja. Alle har nok smagt den. Som siger, jeg man tror kan faktisk, at de har smagt rosé. Nej, det er måske ikke lige rosé, men et af deres produkter. Et af deres produkter, ja. Verdens mest solgte vin. Ja. Og den her kommer fra Languedoc-Roussillon. Mm. I det sydlige Frankrig. Det vil man tage hatten af for, det er jo ligesom, de har fået en anden position, hvor det bare sådan, køb en kasse for 100 kroner. Ja. Så får du 6 flasker vin. Ja. Og rigtig, rigtig mange køber det, fordi de vil bare have smagen af vinen. Ja. Det er bare sådan, vi kan få jo billigere, jo bedre nærmest. Ikke? Ja. Altså, typisk bordershop folk, der bare sådan drøner ned, fylder traileren op med kasser af JP Genet. Ja. Og så er nogen blevet stødt her. Det gjorde mine forældre. Det var det, jeg var inde på lidt tidligere. Ligesom den første vin, så sagde jeg, skal han ikke bare have noget den skæve halv side? Jeg har ikke tilgivet dem endnu. Ja. Men lad os se, hvor den her den bærer os hen. Det er hvor jeg bliver irriteret med den skæve halv tid. Nej, jeg er helt op til dig. Nej, jeg skal rulle nu. Jeg skal også køre hjem. Tak. Lad os smage den før. Det vil være sjovt. Det hvor jeg synes, at jeg bliver irriteret med den skæve halv tid, det er, den er så udbredt, den er så mange steder i verden, og den er så billig, og det skriger bare billigt, synes jeg. Ja. Det er, når man kommer til en anden buffet,
og så får man stedet på bordet. Så tag dog ikke den billigste vin, så tag dog den anden billigste vin, der bare ligner. Nu bliver du lidt sur igen, kan jeg mærke. Et eller andet, der ligesom siger, jeg har tænkt over, hvad jeg skal servere for jer. Og det, jeg synes bare, den spiller på, uden overhovedet at smage på den, men den spiller bare på alle billighedsbarometerne. Altså, vi har her, ja, der er sådan en gravering her, er det Chenef de Pap? Nej, det er J.P. Chenef. Etiketten her, fint nok med information, så er der lavet en guldmedalje hernede, som lidt ligesom den her, der har fået en pris, men inde i guldmedaljen står der bare, trademark J.P. Chenef. Flot, I har givet jer selv en guldmedalje. Og for ligesom at få det sidste virkelig billighedsautoritets ting med, så skal han lige underskrive den selv. Ja. Vi putter simpelthen bare winemakers underskrift på etiketten, så signalerer det kvalitet. Jamen, det er det også jo. Det, jeg synes, det er så vulgært. Du kan ikke lide den mange ord. Nej, okay. Jeg synes, det er forfærdeligt. Ja. Det er også bare store, fede blogbogstaver skrevet i Word. Ja, så er der brugt 1, 2, 3, 4 størrelser. Ja. Det er flot. Ja, med. Jeg synes, det er super. Nå, lad os smage på det. Den store kat, det er som mange mennesker. Eller alle mennesker elsker at hæde. Det ligner faktisk et værktøj, man kan slå nogen ihjel med. Ja, skal vi det ud? Ja, det er rigtigt. Det er korrekt. Ja. Lad os prøve, nu har vi snakket om det yder, lad os smage på indholdet. Ja, den skal serveres ved 8-10 grader. Det passer mig meget godt nu. Ja. Altså, den dufter da noget. Den dufter noget, ja. Ikke helt håbløst overhovedet. Nej, det er allerede positivt overrasket nu. Ja, nu bliver du sådan glad igen. Ja, det er dejligt. Det løfter dig. Det løfter dig. Det er dejligt at høre. Ja, altså her, vi får alle de her røde bær. Ja. Faktisk lidt kraftigere, end vi har fået de to andre. Er der ikke sådan lidt mere parfumeret over? Er der er helt klart noget parfumeret aspekt over den frugt, der er i den. Ja, det er godt på grænsen til parfumeret. Smagen er nok nærmest den kraftigste af de tre. Ja. Det synes jeg, den er. Men det er da også den, der sådan, altså... Hvad smager den af, Rasmus? Det er sjældent, jeg har siddet med en vin, hvor jeg simpelthen ikke... Jeg synes bare, smager den smager... Det smager ikke af grus. Nej, men altså, den smager simpelthen af støv, og så... Det første ting. Jeg synes faktisk, den smager af de her frugter, næsten på den parfumerede kant. Det er bare sådan, den... Seriøst, altså det skulle du... Ja, jeg synes, den er meget parfumeret. Jeg synes, frugten er lidt kunstig i den. Den synes jeg er meget kunstig. Jeg synes, det er... Altså, der sker bare ikke skid. Ja, altså, finishen, den er ikke eksisterende. Overhovedet ikke. Og så den, der kommer ikke noget op. Hvor er det der? Hvor er de der ting, der siger, kom op og siger, hey, jeg er lidt frugt her. Hey, men jeg vil så sige, at jeg er positivt overrasket. Jeg vil så dog ikke sige, at køre til Kalleland og købe en masse. Jeg vil bare sige, at jeg er positivt. Jeg synes jo klart, den gør det bedre end billetten her. Jeg synes, de ligger sådan nogenlunde... Nej, jeg ved sgu, jeg synes... At det, nej. Men jeg kunne savne en lille gang, så J.P. Chenef. Ja, det er det. Jeg tror sgu heller, jeg vil drikke det der. Nå. Jeg synes, du er foruntaget over for... Nej, det er ikke, fordi jeg synes... Nej, skal vi... Jeg kommer ind med rent sind. Jamen, skal vi score det her? Vi giver nogle point. Ja. Jeg kan ikke rigtig anbefale mig, fordi... Nå. Jeg tror, den har kostet 3 euro, den har 2,5 euro, 3 euro. Og den her 5-6-7 stykker. Nå. Den første smag billet her. Jeg er ikke oppe at køre på nogen måde. Jeg umiddelbart ligger jeg 3,74. Ja, det er det noget i hvert fald, ikke? Ja. Det er ikke særlig godt. Nej. Det er ligegyldigt og... Ja. Præcis. Côte de Provence synes jeg klart er det mest interessante af de tre her. Ja. Chateau Duruy. 80, 10 på 80. Ja, 82. Ja, det er 81. Det er ikke så kæmpe rosé. Nej, det er det overhovedet ikke. Men det smager da godt. Smager det bedre. Smager fint. Den har sådan en ting, den er god poleret i stedet for. Alt det lige. Og så har vi Bombassen her. Ja. JP. Ja, den er flot. Chenef. En legende på Wine Factory. Vi har, det er første gang, vi oversmager den. Ja. Og vi snakker ret ofte om den, så jeg synes, det er fint nok. Der gik omkring 360 afsnit, før vi, før vi får smagt den. Det på, ja. Og vi vil gerne en dag lave et afsnit med alle deres vin. Ja, ja, det er jeg sikker på, at Tobias og Mark vil være rigtig, rigtig interesseret glade for. Og rigtig interesseret i at lave. Ja.
Men lad os få nogle point på den her, som hvis jeg giver den her 72, så vil jeg faktisk gerne gå op og give den her 374. Ja, så holder jeg den på 71. Jeg går en ned. Jeg synes den har nogle ting, jeg ikke brummer op. Og eftersmag, jeg sidder med sådan en skæv bitterhed også. Det er også skæv. Den er også skæv, det er fuldstændig rigtig ærligt. Ja, jeg giver den 73. Vi sagde 72. 81. 73. Okay, jeg siger 71. Jeg laver på den her, men skal du være med det? Husk at nyde sommeren. Husk at nyde sommeren. Og drikke noget rosé. Ja, men gå lige ned en vin her. Gå.